Esa. Skansernes front var blot 2 kilometer lang, og de 10 jordskanser var ingenting sammenlignet med Dannevirkes. Prins Frederik Karl besluttede i den låste situation at beskyde den danske stilling. Fra den 15. marts 1864 var Dybbøl Mølle under konstant beskydning, og den 10. april blev møllen skudt i brand af de tyske tropper. Vi frøs, manglede søvn, og så hjalp det ikke på det, vi ikke fik ordentligt føde. Samtidig stod bomberne om ørerne på os. De larmede dag ud og dag ind, men larm blev hurtigt hverdag. Der er mange ting, man lærer at leve med, men dog var det svært at leve med at se sine venner dø. Skanserne levede ikke op til standarden. Tyskerne bombede vores skanser hurtigere, end vi kunne nå at bygge dem op igen. Tyskerne bombede, fordi de troede, at skanser var færdige bygget og stabile, så bomberne fløj om ørerne på os. I vores fritid skrev vi breve til dem derhjemme. De sårede lå alle vegne, døde i den stilling, de var faldet i. De sårede havde efterhånden udåndet deres sidste åndedræt. Dem, der stadig levede, var i store smerter. Deres muskler dirrede, og i forvejen forvrængede ansigter trak sig sammen i krampagtige udtryk. De sårede var hjælpeløse. Hvis de ikke selv kunne kravle tilbage til fronten, måtte de vente til slaget var forbi, så der kom nogen for at samle de sårede og døde op. De kørte i hestevogn tilbage til fronten. Undervejs var der mange, der døde på grund af forblødning eller et chok. Bag hver eneste af de døde var der endnu flere ofre. Der var kvinder, der var blevet enker, børn, der havde mistet deres fædre, og fædre og mødre, der havde mistet deres barn. Got it, they got it, them girls, I love it, I love it, yeah, I don't care where they're from, we're from